Hej derude. Nå, men hej derude og velkommen til den her lidt sene video. Men jeg vil bare lige lave sådan en lille vlog. Eller ikke en vlog. Jeg vil bare fortælle, at i morgen tror jeg, at jeg tager ud for. Og det kan være, at I kommer med. Så det vil bare gå rigtig godt. Men jeg tror snart, jeg vil se. Så det er nok det, jeg går efter, jeg har været ude og puste tømmer. Men vi ses. Hej hej, beautiful.